John Spilsbury. Han var den første person i verden, som har opfundet puslespil i 1766 i London. Han blev født i 1739, og så døde han den 3. april i 1769. Han var britisk kartograf og gravør. Det han var bedst kendt for, at han var den første person i verden, som har opfundet puslespil. Og grund til, at han har opfundet puslespil, det er fordi, at det er for at hjælpe med uddannelsesformål. Og man brugte dengang puslespil især i geografi, sådan at eleverne skulle samle puslespil sammen. Den første puslespil i verden, den var lavet af træ, så det han gjorde, det er, at han limede et landskort på træbladet, og så har han savet det i små stykker. På den måde så kunne børnene lære bedre. Puslespil er også rigtig godt til hjernen, men hvad gør det ved ens hjerne? Når puslespil begynder at være del af ens rutine, det er ting, der vil ske, og det er ting, der vil forbedre forskellige mentale processer, så som du kommer til at tænke logisk, rummelig bevidsthed og mønstergenkendelse. Og du bliver i hvert fald bedre til at fokusere, og så din fokus og koncentration bliver meget bedre. Fordi når man samler puslespil, så kræver det, at man koncentrerer sig om de små detaljer og finder de rigtige brikker, hvor de skal være henne. Det er derfor, at det kan styrke din fokus, og du bliver meget bedre til at koncentrere sig. Og det kan man bruge ude i fremtiden. Det kan være arbejde eller opgaver. Du bliver i hvert fald meget bedre til problemløsninger, fordi man kigger hele tiden på brikker, og så finder den rigtige brik, og hvilken den ene passer med den anden. Og så kigger du på samme tid med farver og mønster. Du bliver i hvert fald rigtig god til at løse problemer. Det er derfor, at de kan styrke dine problemløsningsevner. Puslespil kan også reducere angst og stress, fordi du sidder mange timer og samler puslespil, fokuserer på og koncentrerer sig på puslespil, og det giver rigtig ro til hjernen. Puslespil, det er faktisk lige så godt at meditere. Det er derfor, stress og angst, det reducerer. Puslespil kan godt hjælpe med folk, der har demens. Bare fordi man har demens, det betyder ikke, at det er for sent, at man kan ikke redde den, eller man kan ikke blive bedre til at huske. Det kan man godt gennem at samle puslespil eller andre hjerneaktiviteter. For eksempel læse eller noget andet. Det er bare at holde hele tiden hjernen aktiv. De kan faktisk hjælpe den rigtig meget. Og hvis man har ikke demens, og man samler puslespil, og den er en del af ens rutine, så er der mindre sandsynlighed ud i fremtiden, at man bliver demens. Det gode ved puslespil, det er, at du kan både være alene, men du kan også være social med andre venner eller familie. Jeg vil nok helst være alene. Jeg tror, jeg synes, det er det bedste. Men selvfølgelig, det er jo sundt, når man samler puslespil, og man er social på samme tid. Man bliver bedre til at snakke, og man bliver bedre til at samarbejde. Og det kan hjælpe virkelig meget ud i fremtiden. For eksempel i sådan en job eller skole, når man skal arbejde sammen eller samarbejde. Der blev lavet en studie om puslespil, så forskere fra University of Michigan har lavet en undersøgelse, som viste, at man bliver faktisk klogere at samle puslespil. Så de har hentet folk, så undersøgelsen var, at folk, der bruger 25 minutter eller mere om dagen at samle puslespil, deres EQ kan blive højere med 4 point. Det vil sige, at man bliver klogere at samle puslespil. Det er vigtigt at træne hjernen, for det er lige så vigtigt at træne kroppen. Og hvis man gør jo begge dele, så er det virkelig godt. Man bliver sundere, og så udvikler man sig jo ud i fremtiden. Men hvis man gør jo en af dem, så er det jo fint nok. Man behøver ikke at træne sin hjerne kun med puslespil. Det kan være andre ting, som hjerneaktivitet, som det kan være skak eller andre former for puslespil. Det kan være 3D, det kan være lavet af andet slags. Og puslespil, det har jo hjulpet mig rigtig meget. Jeg kan blive nemt stresset, så den har hjulpet mig rigtig meget med at blive afslappet. Så når jeg kommer hjem fra skolen, og når jeg er virkelig stresset, så kan jeg bare sidde sådan 3 timer og samle puslespil, selvfølgelig, hvis jeg har tid til det. Hvis jeg har ikke nogen lektier. Jeg vil sige tak til John Spilsbury. Han har opfundet puslespil. Den har hjulpet rigtig mange mennesker. Den har i hvert fald hjulpet mig. Den har ændret menneskers liv og har ændret nok generationer.
og selvfølgelig har gjort os klogere. Det er lidt trist, at han døde som 29-30-årig. Han var ikke særlig gammel, men han har jo opfundet rigtig godt til verden.